Ja. Her ser vi så teltet på Roskilde Festival 2007. Pøben sidder her og nyder udsigten i vores lille lounge. Godt. Status af den, at teltet er rimelig vådt. Men den klarer vi, for vi er rimelig seje til sådan noget med... Ja, rimelig seje byggekonstruktører. Sig lige hej til Barbie. Barbie har det skide godt. Med lygte. Hun nyder det virkelig. Godt bader en gang imellem og sådan. Ja. Søvnlig? Ja. Ja, vi har et lille spar. Det er også sådan, hvor så et bad lille gang imellem. Det er dejligt. Nej, du har ikke stået for mig. Det er sådan noget på sig. Det er dejligt. Det er meget nice. Det er bare tænkt noget. Hej, hej. Har du det godt? Fordi jeg har det sjovt. Hvad har du at sige til situationen? Jeg tror, jeg kommer til at gå stryge nu, og jeg tror, det er rigtig godt ved, at weekenden holder stadig meget fast i. Det skal sgu nok gå. Ja, det tror jeg sgu. Og vi har mad, og vi har hinanden, ikke? Situationen er fin. Vi har et lille tisserum herovre. Det er så plus skoskab. Til skoskab også. En lille kop kan man altid klare sådan noget, hvis man skal tisse. Gummistøvlen står klar. Ja, man kan også spejle sig. Dumle! Filmer du stadig? Ja. Åh, dejligt. Ja. Ikke var så sur, vel? Ikke op under kjolen! Ej, stop!